Det er mandag. Den 26. januar. Ja, du har fødselsdag. Og det er en mandag. Ja. Så er du fødselsdag, ikke? Du har fødselsdag hver gang det er mandag. Og i dag bliver du 19 uger. Ja. Og vi er ved at finde tøj. Og vi har fundet en hue. Den er vist lige... Den er lidt for lille. Det var helst den morfar købte i England til dig. Og du har så meget tøj. Ikke? Du har en hel pose. Ja, du kan spise dine strømper. Vi har nok af dem. Du har en hel pose inde i stuen. Og du har en hel kasse her. Og så har vi fundet nogle. Dem har du fået af Annette strømper. Og de her strømper har du fået af Annette. Og den her har du fået af den nabo, vi havde dengang vi boede på Frederiksberg. Og den her har du fået af Mette og Søren. Og dem her har du fået af nogle af farmor og farfars venner. Og så har vi ellers bare en hel kasse hernede stadigvæk med tøj. Vi skal godt nok til at skynde os, hvis du skal prøve det hele. Der er simpelthen så mange fine ting. Det er jo mange af de ting, ja, det er mange af de ting, vi har købt af dine skaldede fætter, ikke? Der er så mange bukser, du aldrig har fået på. Måske du... Just så størrelse er det. 68, dem skal vi da også have heroppe. Der ligger 3 par i forvejen. Du er så heldig, at du har så mange fine ting. Og så har du altså bare den der fantastiske hat. Ja, det er nogle flotte farver. Laurits. Hej. Hej, Bosse.